jeg skal vide, hvornår du slår, bro, fordi jeg skal... Vis du en fucking bjørn! 3... Er du klar? 2... Kom nu, bro! Kom nu! Ah! Kom nu! Ah! Oscar, let's go! Men altså, jeg har altid undervurderet mig. Men Oscar, tro på den! Kom nu! Er du klar? Kom nu! Åh, shit! Åh, bro. Er du okay? Jeg skal lige have lidt tid der. Rådigt! Er du klar, bro? Kom nu, man! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Jamen, fuck dig. Okay. Jeg tager sidste forsøg her. Kom nu! Mads, er du klar, kom bro? Nu, du kan det her. Jeg skal vide, hvordan du gør det. Det. Er du klar? Ja. Kom nu, bro! Blæk det, lort! Kom! Kom nu! Kom nu! Tro på mig selv der. Den er for hård. Det er et nøjende bræt, det her. Jeg slår det der bræt over, ikke? Slå igennem det, lort! Kom nu! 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 Oh. Ej, bro, du ramte også mine fingre. Fuck din hånd, må jeg gøre nas. Shit. Det er fint, jeg kan mærke, at der ikke er noget galt. Det er bare slået. Ej, bro, det der fuck, den er bulet helvede sig lige. Men du har en byl på hånden jo. Det slår igen. Bro, fuck, den er hævet. Jeg skal kunne slå det lort over. Bro, den knækker jo ikke sådan der. Det kommer ikke af det her jo. Jeg synes, det er fucking nøjeren. Benja får sgu lige lov først, det mener jeg. Der er ikke nogen af os, der har gjort det nu. Benja var 100% for den over, og nu sidder Benja næsten og siger, at han ikke vil prøve. Hvad fanden sker der? Okay, prøv her. Manden har gået til taekwondo i 17 år, ikke også? Altså, det der burde være piece of shit for ham. Han har sat to af drenge til at holde brættet, det er simpelthen. Mads og Jeppe, er I klar? Vi er klar. Jeg har fucking nøjere på, mand. Er det bedre for dig? Der er en vips! Der er faktisk en vips. Jeg skal bare lige syge mig selv. Okay, er I klar til det? Ja. Kom nu. Er I klar? Kom nu! Kom nu! Ja.